tænker på, hvor verden der er gal. En verden fyldt med tvivl og sult og nød. Og hvorfor skal man rejse til et fremmed sted og slås mod landet, som kæmper for sit brød? Sig mig, hvor er det sted, hvor alt er evig fred, som ingen krig kan nå? Et sted, med bajonetter og maskingevær. Man skyder på et menneske, som kunne blive en ven. Det må man jo, når man er en soldat. Sig mig, hvor er det sted, krig kan nå. Et sted,